Ja. Og der har vi emnet om fattigdom. Fattigdom, ja. Og så har vi nogle spørgsmål omkring det. Okay, okay. Hvad mener du om fattigdom? Det er hårdt at være fattig, så meget ved jeg. Men altså fattigdom er jo relativt i forhold til udlandet. Der er ikke nogen, der er så langt ude, som man kan komme steder i Afrika og andre steder, hvor der ikke er mad eller noget. Altså det er lidt selvforskyldt, hvis folk virkelig ikke har noget at spise. Det kan jo være, det går til andre ting, men der er en forskel også i Danmark. Vil du ikke også påstå, Ronita? Altså på nogle har betydeligt mere end andre, men... Ja, men der er nok også rigtig fattige mennesker i Danmark. Vi ser dem ikke så meget, men det er der. Det lover jeg, der er. Ja, altså det er det nok. Altså, men man er på det yderste, hvis man er på bistandshjælp, for eksempel. Det er man virkelig. Og skal betale husleje og alle mulige ting. Ser du ned på fattige mennesker? Nej, det gør jeg ikke. Hvornår mener du, man er fattig? Og det er jo relativt begreb. Det er det med, altså, når man ikke rigtig har råd til at spise sig mæt hver dag. Jamen, det kan jo også være, hvis man ikke har råd til, at ens børn kommer på ferie, eller Ja, lave de samme ting som de andre børn, ikke? Ja. Det er rigtigt, det er udvidet noget. Fordi Altså. det er noget med, hvis du ikke kan være med i samfundet, ligesom de andre, så begynder du at føle dig fattig. Selvom du godt kan købe mad, så kan det godt være, at dine børn ikke kan være med til de samme ting, eller et Ikke eller købe andet. julegaver, for eksempel. Altså sådan nogle ting. Ja, eller tage på ferie, eller sådan noget, ikke? Okay. Er det i orden at være fattig i så et velfungerende land som Danmark? Der er for mange, i hvert fald, der er rimelig fattige. Men det er ikke om der ikke altid vil være nogen, der hælder udenfor af forskellige grunde. Altså, Men derfor de spørger, om det er i orden, ikke? Og jeg synes jo ikke, det er i orden, fordi at vi har jo, der er jo stadigvæk folk, der er rige nok til, at de kunne betale mere i skat, eller få nogle færre fradrag. Så jeg synes jo ikke, det er meningen, at der skal være nogen, der skal være fattige. det er ikke meningen, men altså, jeg ved ikke om rent psykologisk. Der vil altid være nogen, der falder udenfor, altså i forhold til at kunne arbejde almindeligt og sådan noget. Altså, jeg ved ikke, hvad de skal. Nå, der har vi jo det der system med, og så er meningen, at man skal hjælpe folk og sådan noget der, ikke? Ja. Altså. Og det er jo blevet meget dårligere, selvom der har været sådan noget politisk, hvor man har snakket om, at dem på bistandshjælp er så rige og sådan noget. Det er jo sådan en historie, der er nogle politikere, der har lavet. Og det passer altså ikke, det ved jeg. Det er faldet i forhold til konjunkturen. Altså, man får mindre i bistand i dag reelt set, end man gjorde for 10 år siden. Altså dem, der får mange penge, det er måske, hvis du er enig mor med mange børn og får en masse tilskud og sådan noget, ikke? Så ser det ud som om, at folk får mange penge, men det er rigtig svært for nogle mennesker at klare det. Også husleje og sådan noget. Der er jo folk, der må flytte, fordi de ikke kan betale deres husleje og sådan noget. Okay. Hvad mener du om fattigdom? Hvad jeg mener? Ja, det er en skidt ting. Ser du ned på fattige mennesker? Overhovedet ikke. Tværtimod. Hvornår mener du, man er fattig? Det er man, når man ikke kan give sine børn måske de ting, de har brug for. Altså i Danmark kan man sige, der er det jo ikke sådan, at man ikke kan få mad som sådan. Det er det jo i udlandet, der er det jo rigtig slemt at være fattig. Der er det uden mad, men her er der lige så mange basale ting, der kan gøre, at man føler sig fattig, ikke? Ja. Er det i orden at være fattig i så et velfungerende land som Danmark? Nej, det synes jeg er rigtig trist, at det overhovedet kan ske. Og især, at der bliver flere og flere fattige, siger man, ikke? Og skældet bliver større og større. Okay, tak for det. Tak. Hvad mener du om fattigdom? Jeg mener, fattigdom er noget forfærdeligt, noget, der burde blive udryddet. Vi skulle dele alle vores goder lidt mere ligeligt. Ser du ned på fattige mennesker? Absolut ikke. Hvornår mener du, man er fattig? Det er man, når man ikke har råd til, og det er svært. Det kommer ind på, hvem det er. Hvis man er en børnefamilie, så er man fattig, når man ikke har råd til at lade sine børn gå til idræt og sport, og har råd til at give dem en levestandard, der er på linje med de andre børns. Okay. Er det i orden at være fattig i så et velfungerende land som Danmark? Det er ikke i orden, at vi har skabt et samfund, der gør, at nogle folk er fattige, nej. Okay, tak for hjælp.